Velkommen til. Det her, det er Crystal Gaming. Og jeg kan lige, jeg er faktisk allerede begyndt, jeg ved godt, vi kommer til, at vi starter hårdt ud med, at der lige pludselig kommer sådan en her video her. Men jeg har simpelthen vil gerne have lavet sådan en her video. Vi kan vel godt kalde den her en lille slags unboxing-video. Og som I kan se, så er det jo selvfølgelig iPhone 6, vi har at gøre med her. Det er ikke iPhone 6 Plus, men iPhone 6. By the way, jeg har selv købt den her. Den koster 6.000 kroner. Og jeg har købt den fra Telenor. Og den er på 16 GB. Og nu kom den ud af synsvinkel, men iPhone 6 her. Og vi starter med at åbne den lige så stille. Og by the way, jeg kan lige fortælle om designet på den her kasse. Det her design, det er awesome, fordi det er sådan, at den bare triller decideret ud af sig selv. Og det er sådan, at den her æske her, den er til utrolig meget. Man kan smadre sig selv med den her. Utroligt. Very nice. Det her, der er iPhone 6, mine damer her. iPhone 6. Hvis jeg lige kommer til at close up her, i stedet for at zoome ind, kunne det også være awesome. Så kan I også lige se den her. At selve den her home-knap, jeg ved ikke om I kan huske det. Nu kan jeg lige vise det på min gamle telefon, som jeg har. For min iPhone 4 her, der har jeg jo selvfølgelig den her button-knap her, som I kan se. Der kan I se mig derhjemme også. Og der er den her firkantede knap her. Den er der ikke mere. Og som I kan se, så giver den slækker til den, og det er på grund af, at jeg er nok ikke mere strøm på som helst. Det var ret nederen, egentlig. Men sådan er det. Som I kan se, så fuck that shit. Men det her, det er en iPhone 6. Og nu synes jeg bare, vi skal åbne den. Nu har jeg jo sådan set åbnet kassen stort set. Den er her låget. Så lad os bare komme i gang. Det her, det er iPhone 6. Nu skal jeg lige prøve at se. Det var meningen, jeg faktisk gerne ville med kameraet en lille smule længere op, så I kunne se, hvad fuck der egentlig sker. Men jeg tænker sådan, at jeg tror lige, jeg kommer tilbage igen, når jeg har fundet en løsning. Så jeg ved godt, at det her det er min første video for unboxingen, så hvis jeg laver nogle små fejl i det her hister her, så er det på grund af derfor. Fordi jeg har aldrig sådan lavet sådan en video her, og jeg ved ikke, hvordan jeg reagerer på det, men jeg tager det som en udfordring, så derfor har jeg prøvet det, og så nu har jeg prøvet det, og nu gider jeg seriøst det mere. Ej, slap af. Jeg laver selvfølgelig flere videoer med det her, men i baggrund så er den første video, jeg nogensinde har lavet på min kanal. Så vi ses lige om 2 sekunder igen. Så kommer vi videre, og jeg fandt et stakit, som jeg godt kunne finde nu. Sådan et lille stativ her. Hvor fuck kan jeg et stakit? Nå, men fandt jeg i hvert fald et stativ, så nu kan I meget bedre se alting, og meget bedre. Så jeg fandt også lige en LED-lampe, som står tændt lige nu, så I meget bedre kan se og fokusere på selve kameraet. Så alting er meget bedre og smooth igennem hele lortet. Vi har unboxet telefonen, eller det har vi sådan set ikke, men inden vi gør det, inden vi kommer til selve telefonen, så synes jeg, vi skal se det, der faktisk er i. Fordi der følger jo ikke bare min mobiltelefon med i, hvilket nok alle som kender. Der kommer også selvfølgelig sådan en her i, hvor tingene kan være i, ikke? Det er kraftigt pissefedt. Hvorfor er der hul i? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor der er hul i. Jeg har altid faktisk tænkt over, hvorfor fuck er der hul i lortet? Altså man tænker jo sådan lidt, er det for at kunne se, nu ved jeg godt, at iPhone 4 her, det er et dårligt eksempel, fordi iPhone 6, den er jo stort set større end iPhone 4. Men er det for, at man kan se Apple-produkter bag i, tænker jeg. Jeg ved faktisk ikke rigtigt om, nej, det er det ikke. Fordi hvis man gør sådan her, nu er det her iPhone 6, som jeg også kan se, sådan bare helt grå. Men ja, whatever. Hvis I ved, hvorfor der er hul i, så må jeg meget gerne skrive den i kommentarerne. Vi lægger lige iPhone 4 ud her. Godt. Og vi har iPhone 5, 6 her. Og vi har også selvfølgelig kablet. Og det kabel kender I nok fra, eller stikket hedder det nok mere. Det kender I fra iPhone 5. Og hvis jeg lige gør sådan her. Så kan I se det. Og jeg ved ikke helt, fordi nu har jeg aldrig nogensinde haft iPhone 5. Jeg har hoppet direkte fra iPhone 4 til iPhone 6. Og jeg ved godt, det er sådan et stort spring fra selve telefonerne. Men fordi
man skal jo sådan set være på moden hele tiden med tingene, og tænke, okay, hvad er der forskel på iPhone 4 og iPhone 5, og hvad er forskellen på iPhone 5 til iPhone 6? Så derfor så har jeg ikke rigtig nogen konkret ting at sige om iPhone 5, fordi den har jeg aldrig sådan haft. Men jeg ved ikke helt om iPhone 6 stikket det er lige så stort som iPhone 5, om det er smallere. I kan lige få den closer her. Jeg ved ikke helt om den er sådan, men det er awesome. Jeg kan godt lide det her stik. Fordi i stedet for at det bare er sådan et stort stik som de andre oplader, som der er med i iPhone 4 for eksempel, så er den her virkelig, virkelig awesome. Jeg kan godt lide den. Prøv så hvor flad den er i forhold til, det ved jeg ikke, det andet stik. Nu har jeg faktisk ikke det andet. Jo, det har jeg faktisk. 2 sekunder. Fordi jeg sætter mig meget op i detaljer og sådan noget, ikke? Nu bruger jeg den her. Min mor har været kreativ, så derfor har hun så været en mulig lavet lort. Og så, ja, så brugte jeg nogle dage på det. Men hvis jeg lige gør sådan her, så kan I se det her stik. Det her stik. Og det er på grund af det knækkestikket. Det er min mor, der har været kreativ igen. Men så kom jeg hjem 14 dage efter og sagt, okay, nu har jeg fået en ny mobiltelefon. Og så kommer hun i tanke om, når han har fået en ny mobiltelefon, så har han også fået en ny stik. Så alt det her, det har været nyttesløs. Men i hvert fald så er det USB-porten. Jeg tog 2,0. Og så er det selvfølgelig det lille stik her. Eller ret store stik. Og sådan et lille stik her, eller stort stik her, det gider man sgu ikke rigtig at have. Så, eller det er man så nødt til. Men når iPhone 4 er sådan set er designet til den her stykke her, eller den her slags, så er det jo ret nederen. Men det er et awesome et stik alligevel. Men hvis jeg skulle nævne et, så vil jeg nok sige iPhone 6 stikket. Så det er ret nice. Og jeg elsker, når det er så tyndt som det er, fordi det er bare awesome. Man er bare bange for, at det pludselig bare siger knæk, og så er man fucked, fordi så skal man have en ny lader, og det kan man selvfølgelig godt få for en 20'er ned i 10.000 trafikonsmarkedet for eksempel, men det er jo ret nederen. Men hvis jeg lige zoomer længere ud her, så kan I også lige se, hvad vi har længere ned i. Zoomer jeg ned igen, det er jo sådan lidt nederen. Vi har jo selvfølgelig også vores, jeg kalder dem sådan lidt her, jeg havde lige på tungen før, men jeg har selv stikket, og det er ikke så meget igen. Altså det er jo noget hen af ligesom iPhone, eller faktisk ligesom iPad 2. Jeg tror faktisk det er ligesom iPad 4's genopladelige stik, kontaktstik. Men det er noget hen af det. Jeg ved faktisk ikke hvor mange mobiltelefoner der er lavet ud af den her slags. Hvorfor de egentlig har gjort den flad, det forstår jeg egentlig ikke rigtigt, fordi altså der må være et eller andet forskel, eftersom den her stik, det er noget hen af til en, det er jo sådan set et slags Mac-agtigt, er det ikke? Stik. Så meget produkt er jeg sgu heller ikke i Apple, det må jeg sgu indrømme. Jeg har sgu mere til computer, det har jeg sgu. Så noget grafikkort og RAM og motherboard, det går sgu lige i buksen, det gør det sgu. Men hvis jeg lige gør sådan her, så er det selve alting, der foregår hernede. Hvis jeg lige gør sådan her. Det kan jeg ikke, eller hvad? Jo, det kan jeg godt. Jeg skal bare lige bruge muller, jo. Ja, okay. Vi har stikket, som vi har unboxet. Det er ret nice. Det er noget andet det samme som altid. Og så har vi selvfølgelig, stikket. Og det allerbedste, det gemmer jeg faktisk til. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvis jeg skal gøre det nu. Det tror jeg faktisk, jeg gør. Det allerbedste ting. Hvis jeg har ting. Ja, det er det. Det der er allerbedst ved at få en ny mobiltelefon, det er selvfølgelig høretelefonerne. Det her, det er høretelefonerne. Nu tænker I bare, jamen det skulle da ligesom iPhone 5'eren. Det er det dog ikke. Selve høretelefonerne i iPhone 6's høretelefoner her, de er meget bedre i forhold til, iPhone 5's. Fordi her er der meget bedre bass i, og det er virkelig awesome der her i ørerne. Hvis du hører rigtig meget dubstep i dine ører, så
Yes, you like it. You fucking like it, shit. Så det er awesome. Meget ord. Godt lide det. Men nu er til det allerbedste. Nu har vi unboxet kassen. Der er ikke mere i kassen. Vi kan ikke tage bunden ud, by the way. Det kan vi sgu ikke. Vi kan sgu se bunden ud. Men der er ikke mere i. Så fuck that shit. Så derfor så sætter vi det låget i. Hvis jeg kunne ramme låget, kunne det også være over i opgave. Sådan. Nu er det selve iPhone 5. Eller iPhone 6 hedder det. Den her mobiltelefon. Jeg skal lige åbne her. Det her, det er iPhone 6. Og den her baggrund, den følger ikke med til iPhone 6. Til dem der faktisk tænker, er der kommet en ny baggrund? Nej, muligt. Ja, det er som jeg synes, det der. Det er kraftedeme flot det der. Kan I vente til Malene? Hold da kæft. Hold da helt kæft. Hold nu helt kæft. Altså, Malene, du er med. Så hvis du hører det her, så er du velkommen. Nå, det vil du så ikke. Nå, det her det er iPhone 6. Hvilket jeg nok har sagt nogle gange nu. Så nu gider jeg ikke at sige det mere. Som I kan se, så er selve bottom-knappen, som jeg fortalte jer om før, med at den har den der firkant i midten. Den er fjernet, fordi selve iPhone 4, eller iPhone 6, de har gjort sådan, i stedet for at det bare hele tiden er din password og alt muligt, eller din adgangskode til at kunne åbne din mobiltelefon med, som du kan gøre her. Nu står det godt nok, prøv igen, men det er på grund af, at jeg lige havde trykket på knappen hernede. Og nu skal jeg fortælle jer, hvorfor at der ikke er nogen firkantet hernede. Det er på grund af, at selve iPhone 6 her, den kører faktisk på noget, der hedder Touch ID. Og Touch ID, der tænker jeg, jamen det skulle da bare et eller andet med fodaftryk, eller fingeraftryk. Det har du ret i, Peter Mygild. Det har du fuldstændig ret i. Lad det være med at vibrere. Selve Touch ID på den her, det er på grund af, som I kan se heroppe, hvis jeg gør sådan her, så åbner den. Og det er på grund af, at jeg har fingeren hernede. Så hvis jeg lige gør sådan her, så kan jeg også se, at den faktisk åbner. Så nu trykker jeg på den her, eller ikke trykker på den, jeg holder bare fingeren over knappen, faktisk. Jeg trykker faktisk ikke på den. Så derfor så løser jeg den bare op. Jeg gør sådan her. Og så åbner selve mobiltelefonen. Jeg kunne selvfølgelig også bare gøre sådan her. Og sætte den tilbage, hvis den ikke gider reagere. Men det der er så faktisk, når du starter din touch, eller din iPhone 6 op, så den første vil sige, okay, du skal faktisk have 2 fingre til at åbne din mobiltelefon med. Og der er det allerede gjort med, at okay, hvad for en stilling har du din telefon i? Folk har jo sådan med, at når de spiller for eksempel et eller andet, for eksempel Hellfire, så er det med at sidde sådan her. Jeg ved godt, det er nogle gange lidt svært, så derfor så sidder man måske sådan her alligevel. Og så er det måske, at folk de tænker, okay. Og så er det selve Apple, de faktisk har tænkt, okay, vi kan også sgu det sådan. Det vil sige, at når du sidder i den her stilling for eksempel, og ser et eller andet, og du kommer til at ramme trykknappen for eksempel. Trykknappen, by the way, den sidder sådan her. I stedet på iPhone 4, hvor slukknappen nu er, den er heroppe. Kan du lige zoome ind? Sådan der. Der kan I se, at slukknappen er der. Slukknappen på en iPhone 6 nu, den er sådan ligesom på en Samsung. Den er på siden af mobiltelefonen. Og det er ret nice, genialt lavet. Tyndheden, kan jeg lige fortælle jer inden. Den er tyndskid, ikke? Tyndheden på den her, den er 4,4 tror jeg faktisk det er. Og det er millimeter. Fordi at millimeteren, hvorfor jeg snakker om det, det er på grund af, at selve på en iPhone 6 Plus, der er den på 4,3 mm. Så der er kun 1 mm forskel på selve tyndheden på den her, eller på den her iPhone her. Så det er awesome, og vi kan godt lide det. Hvis jeg lige bruger Touch ID igen her, så kan jeg fortælle jer, at hvorfor de har gjort sådan, at tænke, vi gør sgu da sådan her med Touch ID. Det er på grund af, at folk sidder sådan her med den, som jeg fortalte før. Og de åbner den sådan her. Nogle gange så åbner de den også på den måde, som de er i den stilling med, at de har fingre, eller holder den over på den anden hånd. Og så tænker de, ja, men tommelfingrene er dumt at bruge, selvom man godt kan bruge den, men det virker bare forkert, når man trykker. Derfor har de faktisk allerede tænkt, at i stedet for at du bruger den her hånd, som du holder den i, så er du lidt fucked med, at du bruger den her hånd. Og der har de allerede tænkt, okay, der var en anden løsning. Så derfor så, du kan lave de her,
fingeraftryk på alle fingre. Jeg har også gjort sådan, at man kan bruge lillefingeren, by the way. Hvis I lige gør sådan der, så bruger jeg også lillefingeren til at kunne åbne den. Hvis det er en tyv, jeg synes det er meget, meget, meget fedt, at de har gjort det på den måde her. Hvis der er en tyv, der er lige frem med det, tænker, hvad er din adgangskode? Det får du sgu da ikke at vide. Men så lukker jeg sgu da bare ind uden din adgangskode. Og så er han fucked, fordi det kan ikke. Nu kommer jeg til det, fordi at det er med nej, fordi you know that shit. Men det er sådan set sådan det er. Og det er ret awesome. Vi kan godt lide det. Vi kan kraftedeme godt lide det. Altså nej. Men det er også gjort sådan, at når du er i den her tilstand med, at du holder den herover, så er det også tænkt, jamen hvis nu folk der læser avisen, så kan de jo bruge den her finger også. Og så åbner den sig. Det er ret nice. Vi elsker det. Jeg kan godt lide den nye måde at låse sin telefon op i stedet for. Og det er også derfor, de har fjernet selve den der firkantede fucker der. Nu kan de fortælle om den igen. Den firkantede her nede på iPhone 4. Den er jo den der firkantede her. Og på selve iPhone 6, der er de fjernet den. Fordi det er selve Touch ID, der er på den. Så er det sagt. Så er det yber nice, som jeg fandt ud af. Og jeg ved faktisk ikke, hvad man kunne på iPhone 4. Fordi jeg fandt ud af, hvis jeg nu optager et eller andet, for eksempel. Nu gør jeg lige sådan her. Hvis jeg nu optager et eller andet på iPhone 4, eller på, iPhone 6, så er det faktisk allerede, at jeg kan begynde at zoome. Og det er video, som I kan se. Det er video, jeg har den på. Prøv at se, hvor langt jeg kan zoome ind på mit ryglæn derovre. Og det er fucker langt væk. Det er egentlig utroligt. Hvis jeg er sådan lidt i tvivl om, hvad der egentlig står på tavlen over på min skole for eksempel, så kan jeg sgu da bare bruge mobiltelefonen, mand. Hvor svært kan det være? Kraft helvede. Men det virker, og det vil jeg godt lide. Det er da så endnu mere nice, fordi det er der nok ikke rigtig nogen, der ved. Det er, der er slow motion effekt. Den kan være op til 240 fps, eller her bps. Og den kan være på 120 fps. Det vil sige, hvis jeg optager et eller andet, bare der kommer et klip bag i, med den her video her. Der kan I se, at når jeg kaster et eller andet, så fanger den det. Og det er utroligt, hvor fedt det egentlig er. Jeg fangede faktisk nogle blå blink fra en ambulance af, og hvordan den egentlig ville reagere på den. Og det virkede fuldstændig. Det virkede fucker godt. Så hvis I tænker, okay, den her slow motion effekt, den må det sgu da være fed, så kan I bare se med lige om lidt. Udover det, så er der faktisk ikke rigtig mere af det. Der er faktisk nyt. 8,1 er jo kommet ud. Jeg ved ikke, hvor lang tid den har været ude. Om 14 dage siden, tror jeg faktisk, det var. By the way, den har 5 linser. Den her mobiltelefon her, iPhone 6'eren. 5 linser. Og den reagerer bare så fucking godt. Altså virkelig, den reagerer bare så fucker nemt. Altså, alting er så smooth på den. Alting går fucker hurtigt, når man går ind på ting. Altså virkelig bare overdrevet. Altså, hvis man går ind igen her, trykker jeg bare tilfældigt herinde. Shit, det fucker det. Så var det på iPhone 6, eller på iPhone 4, hedder det. De der iPhones der, de er kraftigt svært at holde styr på. Men det er altså sådan på iPhone 4, der var det pludselig, når du gør sådan her, så var den lige pludselig opad. Og der tænker man, og så kommer den her frem lige pludselig. Hvad fuck is point? Men det er de fjernet på iPhone 6, så derfor så reagerer den bare så fucking smooth på alting, der faktisk går rigtig hurtigt. Og det er yber nice, at de har gjort det på den måde. Jeg kan virkelig godt lide det. Og det er awesome. Det her, damer her, det var en unboxing for en iPhone 4. Det var også nogle små features. I kan også lige se, hvor stor forskel der egentlig er på iPhone 6 og iPhone 4. Der er stor forskel. Virkelig awesome. Jeg kan godt lide den der store forbedring, der er. Altså, det er jo fucker stort en proces, jeg har været i gang i. Jeg ved ikke hvor, jeg tror det var 120 eller et eller andet. Batteriet det er jo stort. Det går helt herfra. Helt ned i bunden af telefonen. Så det er jo ret stort i forhold til iPhone 4 egentlig gør. Og by the way, det er jo platinium. Nu skal jeg lige herover. Det er platinium. Platinium og aluminium. By the way, at
Og så tænkte jeg, jamen hvorfor har du ikke noget cover, altså? Nej, så skal jeg passe på din lille telefon. Det vil jeg også. Det vil jeg skam også. Men det der det er simpelthen, at selve, glasset på den her mobiltelefon, den kan aldrig nogensinde gå i stykker. Fordi det er selve, glas, altså hedder sådan noget. Jeg havde det på tungen for, jeg er kraftigt væk. Panserglas, der var den. Det var panserglas, og det kan aldrig nogensinde gå i stykker. Prøv at se, hvor smooth det alt som er. Større glas. Mobiltelefonen her, den kan klart anbefales. Jeg ved ikke om de har fikset det der med, at i starten der har der været rigtig meget hype over, at iPhone 6 Plus det skulle være the next gen. Altså, der var sådan, at lige pludselig så kunne man knække den midt over, og så lige pludselig så knækkede den fuldstændig. Så derfor så ved jeg ikke rigtig, om den er ude af produktion lige nu, eller om man stadigvæk godt kan få den, for jeg ved det ikke. Men iPhone 6, det kan klart anbefales. Nu lægger jeg lige her. Og det er awesome. I kan også lige se her, by the way. Jeg kan lige så godt vise det hele, når vi nu er i gang. Oh shit. I love this shit. I really love this. Altså, hvad for en af mod en iPhone 4 og iPhone 6? Jeg ved så sgu ikke rigtigt, hvad fuck is point with that shit. Og I må undskylde, hvorfor glasset sådan noget ud. Det er på grund af, at jeg har virkelig svedige fingre. På grund af, at jeg er virkelig nervøs, om jeg lige pludselig siger noget forkert. Men i hvert fald så synes jeg, at den her unboxing, den gik rigtig godt. Og hvis I godt kan lide den her lille video her, så må I endelig give den en like. Og det bedste ved at få en ny mobiltelefon, det er selvfølgelig at få en ny mobiltelefon. Au for helvede. Det var lige den der lampe der, den måske var en lille smule af. Og så er det selvfølgelig høretelefonerne, der er det mest yber nice. Det her, mine damer og herrer, det var iPhone 6. Og det er awesome. Vi kan godt lide det. Alle kan lide en iPhone. Det er jo nice. Very nice. Very nice. Men ja, jeg vil tage fordi I er med. Jeg er i hvert fald Kushi Gaming. Og husk at del, like og subscribe. Okay, det gik ikke. Det gik ikke. Men i hvert fald så vil jeg i hvert fald tage med. Og jeg håber i hvert fald godt kunne lide den der video her. Hvis I gerne vil vide noget om iPhone 6 lige pludselig, så kom til mig. For jeg har den, og det er veldig nice. Jeg kan godt lide det. Så iPhone 6, det er klart anbefales, når jeg har sagt det 5.000 gange nu. Og den her video, den har været en halv time om det. Men i hvert fald, så vil jeg tage med. Jeg vinker her, og så siger vi farvel, Jørgen. Det var sgu dejligt at kende dig. Vi ses.